Jamen nu her skal vi snakke om grebet, og den måde vi starter med at placere grebet i vores hænder er, så ser vi grebet ned i fingrene. Når vi lukker hånden henover og kigger på håndryggen på venstre hånd, så kan vi skimte de to knor set opfra. Når vi kommer til højre hånden, så placerer vi faktisk lillefingeren ind imellem langefingeren og pegefingeren. Det betyder faktisk, at når vi skal lukke højre hånden henover, så skal livlinjen, der ligger ved tommefingeren, pege lige henover tommefingeren på venstre hånd. De linjer, vi kan holde øje med, om passer, når vi har taget det rigtige greb, er de linjer, vi har mellem tommefingeren og håndryggen. De to linjer skal helst pege op imod højre skulder eller mellem højre skulder og hagen for at få det korrekte greb. Hvis man har tendens til at pege de to linjer højre om højre skulder, så har man det i golfsproget, der hedder et stærkt greb. Så vil man oftest hugge sine slag meget, i det man kan rulle hænderne meget henover i sin impact. Og modsat, hvis vi tager i golfsproget det svage greb, så kan man kun se en knor på sin venstre håndryg, og højre hånden skal mere hen over grebet, og det betyder igen, at de to streger, som vi holder øje med, peger op mod hagen i stedet for mellem skulder og hagen.